Det er sejt, Haley. Godmorgen på tirsdag morgen. Det er vores tidlige morgen. Flot, vi skal til venstre, vi skal ud til bilen. Det er vores rigtig tidlige morgen. Haley er jo kommet på storgruppen her. Og det betyder simpelthen, at de skal have cykler med i børnehaven. Så de cykler ture i hendes børnehaven. Så nu er cyklen med. Du skal kigge, hvor du kører hen. Og hendes nye cykelhjelm. Hun er også med. Ja, du skal lade være med at kigge på tingene, du skal koncentrere. Se, hvor godt det går med cykel i det her regnvejr her til gengæld. Prøv at se, hvor alt grønt er blevet. Alt er blevet så lækkert grønt. Så er det børnehavetid. Jeg savner weekendens vejr. Men til gengæld er det så godt for naturen. Jeg har lige plantet jordbær, og se lige, hvad jeg har fundet. Hej med dig. Er du fin? Du var lige ude i vores have. Jeg kan aldrig huske, hvad det er. Nej, det er ikke en larve. Se lige, hvad jeg har fundet. Jeg kan aldrig huske, om det er en salamander, eller om det er et fireben. Eller... Tør du ind? Nej. Tør du ind? Fireben er gående. Tør du også an? Jeg har. Må jeg se? Nej. Stille og roligt. Men det skal ikke trykke. Ikke tør det af på maven, du. Den er helt sort. Er den ikke fin? Jeg er fin. Er den sød? Nej, jeg må prøve at bære den. Kan du også? Du skal holde fast på den. Ej, hvor er du sej, Haley. Er den ikke sød? Mhm. Den er altså virkelig, virkelig sød. Jamen, vi kommer. Du kan komme ud og se den lige om lidt. Det er sejt, Haley. Jamen, i dag er det simpelthen blevet fredag. Det var Kristi Himmelfarts dag i går, og jeg filmede faktisk nærmest ikke noget. Jeg filmede et lille klip, hvor at vi fandt et fireben, tror jeg. Eller en, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg tror, det var et fireben, vi fandt i går. I går aftes, lige inden vi skulle i seng og sove. Så det viste jeg lige, det filmede lige Haley holdt det faktisk. Men i dag, så står dagen faktisk på, og jeg skal ud og testes. Fordi vi skal have noget på søndag. Jeg smager en test. Jeg foretrækker den i halsen og i munden, i stedet for op i næsen, den der kviktest. Den har jeg ikke prøvet nu, så jeg ved ikke. Der er nogle af jer, der har spurgt, om jeg ikke vil fortælle mine sådan fordele og hvad man skal sige, erfaringer med det. Og det, jeg har ikke nogen erfaringer med den i næsen endnu. Jeg har fået at vide, at den nye i næsen, den kun går sådan cirka sådan der op, og det faktisk ikke gør ondt. Det er mere sådan bare lidt grænseoverskridende. Den i halsen er jeg ikke fan af. Den sidste, jeg fik taget, var han mega god. Han gik ikke så langt ind, og han gjorde det bare sådan siden. Det var mega behageligt, og det håber jeg også, at det kommer til at blive i dag. Jeg synes, man skal tage den test, man foretrækker, og den, man bedst kan lide. Jeg synes også, det er nemmere, at jeg kan bestille en tid, modsat den kviktest der, hvor man ligesom ikke ved, hvor lang køen er. Jeg har to børn med, og det er mega besværligt at skulle stå i den der kø i 100 år, hvis det er et lang kø. Så derfor så har jeg foretrukket det. Men jeg ved det ikke. I skal gøre det, I føler rigtigt. Men husk, I skal testes, og husk, at man skal følge retningslinjerne og alt det der. Men nu skal jeg testes, og så måske i dag, så kommer der en sød mand, som skal hjælpe mig. Jeg har jo den her terrasse her, og lige siden jeg flyttede ind for 7 år siden, har jeg gerne ville have den overdækket. Ja. Og forhåbentlig, han snakkede om, at han gerne ville komme i dag. Køb mig til den køb, så skal den der tages ned, og så skal der sættes noget fast på væggen. Og så skal det simpelthen... Det vil jeg gerne. Prøv lige at forestille jer lige det her ekstra område her. Overdækket, så vi også kan være herude, når det også regner og sådan noget. Det glæder jeg mig til. Så det kommer måske til at ske i dag. Må vi se. Men det er simpelthen planen for i dag indtil videre. Må vi se, hvad der sker. Jeg ved ikke helt 100%, om han kommer, men det tror jeg, han gør. Så det håber jeg, fordi nu er jeg ligesom indstillet på, at nu skal det ske. Og resten af dagen skal vi bare hygge og lege og holde weekend. Haley, jeg har faktisk noget til dig. Der er kommet med posten, jeg har lige åbnet. Prøv at komme her og se.
Det er fordi, at kan I huske den video, hvordan man filmer til Mini Chang? Kan I huske, vi filmede en video til Mini Chang? Ja. Og der har du fået noget for, fordi du er med i det. Prøv at åbne den der. Mm. Det er det, Agnes. Det er penge. Til en legetøj. Det er gavekort. På 100 kroner, du. Du skal bare lade den sidde derinde, så der kan vi gå ind i legekæden en dag og købe legetøj. Hey? Jeg vil ikke have hårdt. Ja, det vil du også gerne. Hvad i min hånd? Ja. Så Haley har fået 100 kroner for at filme den første tænder-video. Vi har gjort. Ingers? Mor, hvor fik du det fra? I posten. Det lå i postkassen. Hey, det er til dig. Tak, Mini-Chang. Kom pensvinet? Jeg har ikke set videoen, når vi skal have skrevet og spurgt, hvornår den kommer, Ingers. Pinsy. Ja. Hvad laver du, Haley? Jeg laver et hår. Du laver et hår, jeg har fået håndværker ud nu. Jeg har lavet en lille elefant. Og et hjerte med mine yndlingsbogstaver fra. Så jeg Haley. Lige nu har jeg genbrugt noget soy sauce. Jeg havde lavet sådan noget blandet sammen her. Og nu tænker jeg, hvis vi nu putter den rundt på den her skål her, så kunne vi tage skålen ud bagefter, og så har man lavet en lille skål. Ja, ikke? Ja, det er det, der hedder silk clay, så det er sådan helt blødt. Og når det sådan får luft, som det får nu, så ender det med at størkne, så det her, det kan ikke bruges til andet. Det var lige, nogle rester, vi havde. Prøv lige at se her. Ja, det bliver mega godt, det her. Her får pigerne en lille skål op til værelset. Den er så fin, den her skål. Det er nu min skål færdig, tror jeg. Nu lader den skål, og så skal den tørre. Må jeg lige se, hvad du har lavet, skatte? Ej, den er flot. Den er sej, skat. Er du god til at lave det? Er det sjovt at lege med? Nej, du lægger det dernede. Jeg ser, du har lige den her klat, du lige har foldet blandet sammen. Ja. Det er sejt, det her. Hva? Du hopper højt, du gør. Helt der, Barbara. Hop. Bukke benene, når du lander ned. Ja, ja, sådan der. Ja, så har de gjort det, så ramte hun selvfølgelig ind den der, hvor hun hoppede frem og tilbage. Nu er lige stået ned. Ligger lige ind på sofaen. Jeg kan lade hende. Mm. Det er jo fjollet. Prøv nu lige at se her, hvad der er sket i dag. Det her er blevet lavet. Det bliver godt. Det er helt andet look. Det er hun får. Og så vil jeg så gerne have lavet fliser også lige der. Sådan, så vi kommer ud til hegnet her. Så det her stykke. Det kunne jeg godt tænke mig. Prøv lige at se, hvor godt det bliver. Ja. Nå, jeg skal til at lave aftensmad på OK igen. Kun en. Ikke en til. Men jeg vil lige rydde op i haven lidt. Som sagt, så kommer han og laver. Jeg ved ikke, om han bliver færdig i morgen, men jeg håber, han bliver færdig. Han ligger i hvert fald sådan der. Jeg vil lige stå presset her. Også lige farvet lidt hernede. Jeg har ryddet nogle møblerne, der står deroppe nu. Men ja, det er lige så lidt græs, så det bliver pænt. Skat. Nå, I får mig lige her. Jeg har lige taget makeup med og puttet krem i ansigtet, og jeg er på vej i seng. Men tusind tak, fordi I ser med på den her vlog her. Det var sådan en mærkelig dag, og jeg glæder mig til, at måske taget bliver færdig, overdækningen bliver færdig i morgen. Lad os se. Tak fordi I ser med. Giv os lige et kæmpe like. Abonner os lige på kanalen. Tryk lige dernede. Og også lige over på Instagram og følg Nadia Witt. Ses næste gang. Hej hej. Peace out.